Her sidder jeg foran Munkerup Hus, og på Munkerup Strandvej ligger helt ude til vandet. Man kan faktisk se Sverige herfra, man kan se Gilleleje. Huset er fra 1916 og tegnet af to danske arkitekter, men stærkt inspireret af amerikansk og engelsk kultur eller arkitektur. Og det har været i private eje i mange år, men blev købt af hovedstadsrådet på et tidspunkt. Og i dag er det med støtte fra forskellige fonde og private etableret som en kunstudstilling med forskellige udstillinger over året, hvor der også indimellem er musik, og der er også en lille café knyttet til, og er utrolig besøgt.